Okay. Hi Jason, my name is Tanya. I'm 32 years old and living in Denmark. I am proud to say that I'm one of your totally wicked resellers working with Tech Scandinavia, and I look forward to continue selling your products in Denmark. Fuck. Jamen det går nok. Jamen det skal lige om igen. Hi Jason, skal vi starte det nu? Cut. Ja. Hi Jason, I'm Tanya. I'm 32 years old and living in Denmark. I am proud to say that I am one of... Fuck! Undskyld, cut. Amen. Det gør nok. Det er også fordi, jeg bliver helt nervøs og generet der. Hvad siger du? I'm proud to be one of your resellers in... Hi Jason, I'm Tanya. I am... Shit. Jeg er jo ikke vant til, at folk de hverken tager billeder af mig, eller filmer mig, eller noget som helst. Shit. I'm Tanya. I'm 32 years old and living in... Wap. Prøv at vende herover. I'm for helvede, men jeg får lampefeber. Jamen prøv at give hende et tjung nu, og prøv at vende herover. Du kører bare løs. Ja. Hi Jason, I'm Tanya. I'm 32 years old and living in Denmark. I am proud to say that I am one of your resellers in Denmark, working with Tech Scandinavia, and I look forward to continue selling your products in Denmark. Og så sidder jeg bare og kigger alle mulige steder hen. Det er flot, det er flot. Det er flot. Nu skal du selv fortælle dine danske kunder, hvor du er i færd med at sælge, så de gode produkter, vi har. Okay? Det er det her, jeg skal bruge. Ja, jamen, hej, jeg hedder Tanja. Jeg er 32 år gammel. Skal jeg sige, hvor gammel jeg er, eller hvad? Er det egentlig ikke lige gyldigt? Jo, det er det. Du skal bare sige, hej, jeg hedder Tanja. Okay, jeg prøver nu. Er du klar? Hej, jeg hedder Tanja. Jeg arbejder for Tech Scandinavia, og jeg sælger totally wicked produkter i Danmark. Så hvis du mangler en e-cigaret og er træt af at ryge, så er det mig, der skal komme til. Nej, det ved jeg sgu ikke. Andet ord for træt af at ryge. Ja. Hvis du søger et sundere alternativ. Hej, jeg hedder Tanja. Jeg arbejder for Tech Scandinavia, hvad skal jeg sige? Ja. Godt nok, kør. Ja. Hej, jeg hedder Tanja. Jeg arbejder for Tech Scandinavia, og jeg sælger totally wicked produkter i Danmark. Så hvis du savner et sundt alternativ, jeg snakker snøvler, jeg kan ikke... Fortsæt. Jeg kan ikke krydsklæb. Hvis du savner et sundt... Sorry, det lyder ikke særlig sundt. Hvis du savner et sundt alternativ til rygning, så skulle du prøve de nye produkter i Totally Wicked el-cigaretter. Ej, det bliver til lort. Rune, så lad os slukke. Hej, jeg hedder Tanja. Jeg arbejder for Tech Scandinavian, og jeg arbejder... Ja, nu kom den igen. Hej, jeg hedder Tanja. Jeg arbejder for Tech Scandinavia, og jeg sælger Totally Wicked produkter i Danmark. Så hvis du søger et sundt alternativ til eller... Fuck. E-cigaret. Nej, alternativ til e-cigaret. Jo, først bare... Hej, jeg hedder Tanja. Jeg arbejder for Tech Scandinavia, hvor jeg sælger Totally Wicked produkter i Danmark. Så hvis du søger et sundt alternativ til rygning, så skulle du så prøve en elektronisk cigaret. Jeg begyndte selv at ryge elektroniske cigaretter, da min lungefunktion var blevet rigtig dårlig. Og jeg var vildt imponeret over det. Det var helt fantastisk. I løbet af 14 dage, så var min lungefunktion allerede bedre. Min lugtesans og min smagsløg, det kom tilbage. Og jeg har ikke røget cigaretter siden. Jeg er så glad for det, så jeg kunne anbefale det. Så det er bare med at komme i gang. Find Totally Wicked produkter. Så var det ikke længe før, at din pengepunkt den også bliver større, fordi man sparer rigtig mange penge hver måned ved at dampe, i stedet for at ryge. Så prøv det. Nu kom den igen. Hej, jeg hedder Tanja. Jeg arbejder for Tech Scandinavia, og jeg sælger Totally Wicked produkter i Danmark. Så hvis du søger et sundt alternativ til eller... Fuck. E-cigaret. Nej, alternativ til e-cigaret. Jo, først bare... Hej, jeg hedder Tanja. Jeg arbejder for Tech Scandinavia, hvor jeg sælger Totally Wicked produkter i Danmark. Så hvis du søger et sundt alternativ til rygning, så skulle du så prøve en elektronisk cigaret. Jeg begyndte selv at ryge elektroniske cigaretter, da min lungefunktion var blevet rigtig dårlig. Og jeg var vildt imponeret over det. Det var helt fantastisk. I løbet af 14 dage, så var min lungefunktion allerede bedre. Min lugtesans og min smagsløg, det kom tilbage.
Og jeg har ikke røget cigaretter siden. Jeg er så glad for det, så jeg kunne anbefale det. Så det er bare med at komme i gang. Find Total Vegas produkter. Så var det ikke længe før, at din pengepunkt den også bliver større, fordi man sparer rigtig mange penge hver måned ved at dampe, i stedet for at ryge. Så prøv det.